Hej, og det her er en ny YouTube-kanal, jeg er i gang med sammen med min ven. Det er mange spil, vi skal lave med andre af mine fætter og mine venner, alt muligt. Men det kommer nok til at tage noget tid, for at vi laver nogle videoer og sådan noget, ja. Men i hvert fald så kommer vi nok til at filme nogle af vores Minecraft-videoer eller sådan noget. Kommer vi nok til. Men det der, hvad skal jeg sige, vi kommer nok til at lave en video, men det tager noget tid. Vi skal have en kamera til at filme computeren og bærbaren, og min fætter, og min ven, han skal også, hvad det hedder, det der, hans computer, den der, hans computer, det er den der Windows 7, så går de måske hurtigt, men den gør ikke, jeg ved det ikke. Men der kommer virus i han, så vi skal vente på, at den bliver lavet. Så kommer der videoer, når den er blevet lavet. Så kan han købe, hvis han må, eller filme video på sin computer. Så kan jeg spille på Skype, skal spille på sin hinanden, og alt muligt. Alt muligt spil. Så velkommen til vores YouTube-kanal. Ja, hej.